Det hele udspringer af lysten til at hjælpe mennesker videre i arbejdslivet. Vi har hjulpet tusindvis af mennesker videre i arbejdslivet gennem de sidste 20 år, og ved, hvordan jobmarkedet fungerer, godt nok til at vide, hvordan det skal lykkes og lykkes hver gang. Vi arbejder med hundredvis af virksomheder, der oprigtigt gerne vil hjælpe de medarbejdere, der lige har opsagt, videre i arbejdslivet. De opsagte, kandidaterne kalder vi dem, ønsker vores hjælp, indtil de sidder ordentligt fast i det rigtige job, hverken mere eller mindre. Og det er altså en god dag, når en af vores kandidater lander det kommende drømmejob. Livet er for kort til ikke at have et fedt job. Vi hjælper kandidater med at finde ud af, hvad de vil, og hvad de kan, og hvad de tør. Og først derefter så laver vi ansøgninger og CV, dyrker netværk og laver interviewtræning, og så slutter vi det hele af med en plan for de første 100 dage i det nye, gode job. Vi møder altid mennesker med holdningen om, at det næste job skal være det bedste job, du har haft i dit liv. Vi synes, det er den eneste rigtige måde at møde mennesker på. Vores konsulenter er forskellige, og vores kandidater er forskellige og skal mødes forskelligt. Og derfor er alle vores processer individuelle. Vi kan ganske enkelt ikke stave til standard hos os. Og vi er ydmyge nok til at møde mennesker lige der, hvor de er. Vi er modige nok til at sige, hvad vi mener. Vi gør det altid med nærvær og en professionel grundholdning. Nogle gange forstår vi ikke helt, at vi kan leve af det, vi brænder så meget for. Men måske er det netop fordi, det hele udspringer af lysten til at hjælpe mennesker videre i arbejdslivet.